også noget meget kuperet terræn, det her. Er det trygt at sidde i den? Ja. Nu kan vi faktisk gå sammen i sådan et almindeligt god tempo. Det er nemmere at styre den her. Okay. Jeg kan være nødt til mere end på en busscooter, der kan holde med regn. Så er vi herude ved Kalø. Ja. Så er vi ved at vinde. Hvordan går det med at vinde? Det er godt. Det går da fint. Hvordan er det at køre på det her lidt ujævne, men ikke brosten? Der er lige 5 minutter.